Jeg har fået fat i Bolette Kofod, som i dag er kommet i finalen i Ekstrabladets skolefodbold. Bolette, du har et stort forbillede som fodbold. Hvem er det? Ja, det er Nadia Nadim. Hun er på landsholdet. Ja. Så tænker jeg, at jeg har hørt noget, at du engang er blevet kontaktet af landstræneren. Hvordan er det blevet ringet op af landstræneren? Det er mega fedt. Det er lidt et klap på skulderen, synes jeg. Det glæder mig ekstremt meget til. Så det er du meget tilfreds med? Ja. Så du har en drøm, der hedder at være som Nadia Nadim? I hvert fald noget i den stil. Det håber vi på at lykkes for dig.